Sudo bloddenska. Så smider vi blå nu. Fucking pussies. Han skal sgu have 100k til. Ej, det var dumt. Fuck, de kom med. Ty, bro. Ty. Holy shit. Fuck, mand. Hvad skal vi sige? Sort? Oh shit. Fuck, det var risky lort, det der. Hold da kæft. Det er det største, jeg har vundet på CSGO, tror jeg. Eller på CSGO 500. Fuck, den ruller langsomt. Så er jeg i mega underskud stadig. Lidt. Hvis den bliver gul nu, så kan jeg stoppe. Så får jeg 1 million. Det er for sindssygt, så meget man får igen. Okay. Nej, den går langt forbi. Den lander der i midten. Nu loader den. En gang der kunne man bare klikke med det samme. Nu er der kommet så mange, der satser. Stop, stop, nej. Jeg tror bare ikke, den bliver sort. Ja. Kom jeg ikke med, eller hvad? Nej, det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg ikke. Det var nok heldigt. Gul, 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 gul. Shit! Altså den blå, den fik os op. Vi skal lige give den chance til. Vi nåede det sgu tre gange på sort. Jo, den kommer med. Jo. Fuck. Det er alligevel meget, 300k. Nej, ikke sige, den bliver gul. Fucking rød. Okay, nu laver jeg lige et sindssygt bet. Og så bagefter better vi normalt, okay? Det er 2,5 mil. Jeg ved det godt. Prøv at se de der faggots, der bare tilføjer mig. Hvad tror du? Rød? Ligner bare sådan en red train shit. Jeg tror faktisk blå. Skal vi prøve blå?
Det er 750k. Trill, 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 trill. Stoler på den dobbeltblå der. Kommer jeg ikke med eller hvad? Nej, jeg kommer med. Skal vi ikke bare... Prøv at se, hvor meget der er på sort. Jeg tror på rød. Det er kun 10k. Altså, det er godt, hvad du siger, at den bliver sort hver gang, men du har kun ret hver anden gang. Se. For det. Hvad tror du nu? Det er lige meget, hvad du tror, jeg tager rød. Og han er kun level 76, ham der. Han er ny herinde. Lille kæt, han vidste ikke, den blev rød. Okay, de der 70k. Der går 50 til den. Og 20 til den. Hvis den bliver gul nu, ikke også, så har jeg 2,9. Den kunne godt blive rød, den der. Det blev den ikke. Jeg kom til at klikke to gange. Nej! Tre gange. Prøv at se ham faggen. Der er næsten 500k på sort. Shit, mand. Men alligevel, hvis den rammer gul, skal de af med 1 mil. Jeg tror, den bliver blå. Har du? Kom gul. Yellow, yellow, yellow. Fuck yellow. Red. Yes. Jeg er på gul. Jeg har fandme ramt gul mange gange. 200k for sort. Nej.
tre gange. Jo. Jeg nåede fandme kun ind to gange. Fucking blå igen. Holder min arm, så jeg ikke gør det. Jeg har klikket ikke. Pis. Nu går jeg bare 300k sort, så må jeg bare håbe, der kommer Black Train, ellers så er jeg på røven. Kom nu. Det er sgu da siden, der lagger. Yes. Okay, sort nu, så er jeg på 1,7, og sort næste gang, så er jeg på 2,5, hvis den bliver sort to gange i træk. Prøv at se ham, der er level fucking 500. Overvej, hvor meget jeg har bettet. Jeg har kun 355. Kom så sort. Fuck. Hvad siger du? Rød? Kæft, der har været mange blå. Trill. Yes. Nej, ikke 300 sort. Det var lige sige sidst. Sidst, der blev den to gange blå, og så rød. Nu blev den en gang blå, så rød, så blå igen. Jeg sværger, jeg har hacket dem. Det ville være 15 mil med 300k. Hvis jeg satsede det på gul og vandt det også, og så optog det, så ville det være... Fuck! Så ville det være for sindssygt. Go yellow, yellow. Nej. Jeg tror den er 1 ud af 55 eller sådan noget. Black. Hvad tror du? Sort eller rød? Kom nu fuckers, stop med at smide jeres low bet, så jeg kan smide mit ind. Det er noget jeg ikke. Pis. Enten så er de reddet 100k fra mig, eller også så er de stjålet 100 fra mig. Oj. Fuck dem.
Prøve en blå. Hvis den her bliver blå, så kommer jeg op på 2 mil. Fuck. Det har ikke været. Ej, den kom ikke med. Your bet was. Fuck you! Shit. Roll red, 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 red. You fucking. Okay. Fuck. Yes, man. Godt spillet. Godt spillet, mate.